Så har vi fra startsignal til start nummer 14, Laura Røde Bjørling og Stan Salina. Ja, vores vinder, det er Mia Witting Ebro på Bakkegårdens Aladdin. Nummer 2, det er Laura Rode Bjørling på Stald Salina. Hun sluttede anden fase med 0 fejl i tiden 27,92. Hun modtager ligeledes æresbånd fra Harreslev Rideklub. Hun modtager en medalje fra Sliktorvet, og hun modtager en flot, flot roset fra Alvor Rosetter. Tak. Desuden så modtager hun en ærespræmie, tak, som er gavekort til AB Rideudstyr.